Jeg sliber de her 3 økser, så jeg er færdig med mit restaureringsprojekt snart. Og jeg starter med at lave en lille skabelon, så jeg kan få slippet det med den form og den vinkel, jeg gerne vil have. Og ellers bruger jeg en bænksliber, en fil og sten, og prøver at se, hvilken metode, der giver bedst mening. Men jeg har aldrig prøvet det før, så det er ren økseslibning for begyndere det her. Jeg kunne ikke finde min vinkel, så jeg blev nødt til lige at bruge noget matematik for at få lagt snittene rigtigt. Men jeg vælger en 20 graders flad slibning. Det er lettere at vedligeholde end alle mulige specialslibninger, og det passer med den økse, jeg har fra Husqvarna, som jeg allerede er rigtig glad for. Så det er der, jeg starter. Jeg ender med at lave en på 25 grader også til min flækøkse, og så den Husqvarna, jeg målte efter, var faktisk smallere end 20 og var helt nede på 18, så det laver jeg også. Her til sidst retter jeg lige det hele til med en lille kniv. Den første her tager jeg med bænksliberen, og det gør jeg, fordi der skal tages en del af den. For det første har den fået et ordentligt hak og har mistet sin form. Og for det andet, så ligger den ret tyk i forhold til det, jeg gerne vil have. Den er næsten 25 grader, den ligger et sted mellem 25 og 20 grader, og jeg vil gerne have den ned på 20 grader. Så der skal laves lidt, så det gør jeg med bænksliberen. Jeg starter med lige at fjerne den gamle æg og genskabe hele formen. Jeg prøver at genskabe æggen på den her gamle bænksliber, men understøtningen er for ringe, og der er for mange vibrationer, så jeg ender med at skifte til en nyere bænksliber. Den har dog noget højere omdrejninger, så jeg har noget vand til lige at køle min økse i. Så skal den testes på et væltet bøgetræ, og den er fint brugbar igen efter bænksliberen. Så er du bare i gang med filen på den næste. Ud fra skabelonen kan jeg se nogenlunde, hvor jeg skal file hen, og så prøver jeg at holde den samme vinkel hen over hele æggen. Det er lidt svært at se i det lys her, men det er lidt lettere, når jeg vender øksen om lidt og tegner på den. Med en Sharpie kan man lige markere, hvor sin æg er henne, og så kan man kontrollere, at man får filet ensartet hen over det hele.
og så er det bare at køre på, indtil man er tilfreds med udseendet. Der er en meget tydelig grad efter filen, og den fjerner jeg ved at køre æggen baglæns hen over et stykke læder et par gange. Jeg ender med en rigtig skarp øks efter filen. Så den sidste med slibesten. Ja, det er også bare et hammer. Den har dog ikke nogen slemme mærker eller noget, som jeg tænker, jeg ikke kan tage med en sten. Havde den haft specielt dybe hug i æggen, så havde jeg nok nødt til at bruge en fil eller en bænksliber. Den sten, jeg har her, er fra et loppemarked og er egentlig beregnet til et sejl. Den har korn 120 på den ene ende og 240 i den anden ende. Det tager lidt tid med en sten, og det havde nok været en god idé at starte med en fil, og så færdiggøre med en sten. Det her er en billig byggemarkedsten med korn 400. Den ender okay skarp, men ikke så skarp som hvis jeg havde startet med filen. Så fik jeg slebet 3 økser, og jeg synes at hver metode har merit afhængig af hvilken behov man har. Den første med bænksliberen synes jeg var god, fordi jeg skulle genskabe hele økseformen, eller hele hovedformen på den her økse, der manglede et hjørne, og så var den også virkelig blevet sløv. Desuden var den også slebet i 25 grader, så jeg tror, den var brugt som flækøks før, hvor det jeg egentlig ikke, jeg vil bruge den til, så nu er den nede på de der 20 stykker i stedet for. God metode, man får også fjernet materialer ret hurtigt, så man skal være forsigtig med bænksliberen. Nummer 2 på filen, super god metode, masser af kontrol til at få øksen, som man har lyst. Jeg synes, den bliver rigtig, rigtig skarp af det også, og jeg tror faktisk, at den er den skarpest af de 3. Man kan også fjerne nogle virkelig dybe hug, hvis man har halv times tid at stå og bruge på filen, så kan man lave en god øks, også en god metode. Og den sidste med stenen er helt klart kun en vedligeholdelsesmetode. Det her øksehoved var ikke så ødelagt, så det gik, men har man nu nogle dybe hug i sin æg, så kan man ikke starte med en sten, så skal man have enten fat i filen eller bænksliberen. Men alle 3 er gode. Der er ingen af dem, der kan skære hår, eller der kan tage hår af armen, men det er heller ikke det, bruger man økser til, og de kan alle sammen bruges til, de skal. Så super gode metoder, og ja, bare kaste ud i det, ikke? Tak for kigget. Vi ses.